jeg har spillet, siden jeg var 8. Min far, han var musiker. Så jeg var med rundt overalt, hvor han spillede. Fordi min mor ikke kunne holde mig ud. Jeg tror sgu i virkeligheden, jeg bruger musik som sådan en terapi. En måde at afreagere på, hvis jeg har det skidt, eller hvis jeg er glad. Hvis mit hoved er fyldt af tanker eller følelser eller et eller andet. Hvis jeg tænker for meget over nogle ting, så bruger jeg min sangskrivning som sådan en måde at tømme mit hoved på. What's up? What's up? Er du klar? Ja, yeah, altid. Okay. Jeg ligger en sen fredag aften i min seng og kan ikke sove, fordi jeg har den her melodi kørende rundt inde i mit hoved. Så jeg tager mit tøj på og cykler op i studiet klokken 1 om natten for at indspille det her nummer. Nogle gange så kan man være så fyldt af inspiration eller så besat af en eller anden idé, man har. Så meget, at man har behov for at bare komme i gang med den lige med det samme, uanset hvad tidspunkt på døgnet det er. Og så kan jeg huske, at jeg havde det med den her sang. Nummeret har den her powerful eller markante trommelyd, som ligesom prøver at understrege det kaos eller den desperation, jeg følte, dengang jeg skrev teksten til nummeret. En anden handler om det her kærestepar, som har prøvet i lang tid at få det til at fungere. Så man går hver til sit, og tror, man har fået det bedre, indtil man møder sin ekskæreste nede i byen med den her nye fyr første gang. Og den følelse, du har i kroppen, når det sker, det er sådan lidt den sangen tager udgangspunkt i. Det er sådan lidt en blandet følelse, man får i maven af, at man har lyst til at løb over og slå ham hårdt i ansigtet, samtidig med, at man har lyst til at gemme sig langt væk og bare håbe på ikke at blive set.